Hej, jeg hedder Lukas Montagne, og jeg vil gerne bevise, at kvadratroden af 2 er et irrationelt tal. Det vil jeg gøre ved at lave et såkaldt modstridsbevis, hvor jeg så vil antage, at kvadratroden af 2 er et rationelt tal, hvilket betyder, at vi kan skrive kvadratroden af 2 er lige med brøken a divideret med b, hvor a samt b tilhører z, altså det vil sige de hele tal. Men b skal dog være forskellig fra 0, eftersom man ikke må dividere med 0. Så det kan vi skrive som a tilhører z, som jo er bogstavet for alle de hele tal, og b tilhører z. Men så skal vi lige skrive, at b ikke må være 0. Ja. Vi kan også antage, at brøken a divideret med b er uforkortelig, eftersom enhver brøk jo kan forkortes til den er uforkortelig. Det vi så skal gøre nu, det er, at vi kvadrerer på begge sider af lighedstegnet og får, at a divideret med b'en er lige med 2, som også kan skrives, når vi ophæver parentesen, som 2 er lige med a'en divideret med b'en. Og nu vil jeg så gerne isolere a'en, hvilket jeg så gør ved at gange på begge sider af lighedstegnet med b'en. Altså får vi a'en er lige med 2 med b'en. Det betyder, at a'en er lige, hvilket betyder, at a så også må være lige, da produktet af to ligetal er lige. Det betyder, at a kan skrives som a i lige med 2k, hvor konstanten k er et heltal, hvis jeg skriver sådan her. Og det vi snakker om tidligere, det var jo, at når man ganger konstanten k med 2, vil man altid få et heltal. Vi ansætter nu a i lige med 2k i ligningen, a i anden i lige med 2b i anden, og får at 2k i anden lige med 2b i anden. Og ved at bruge potensreglen, så kan vi inde i potensreglen kan vi opløfte den her parentes, så vi får at det bliver 4k i anden i lige med 2b i anden. Det her udtryk reducerer jeg så ved at dividere med 2 hver side af lighedstegnet, og får derfor b i anden er lige med 2k i anden. Og det vil sige, at b i anden kan altså udtrykkes som 2 gange konstant, så b er altså ligesom a et ligetal, hvilket betyder, at brøken a divideret med b ikke er uforkortelig, da den jo vil kunne forkortes med 2. Dermed er vi nået frem til en modstrid. Så den oprindelige antagelse om, at kvadratroden af 2 er et rationelt tal, er derfor forkert. Ergo er kvadratroden af 2 et irrationelt tal.